Velkommen til denne video af unboxing af DJI Mic Mini. Videoen er ikke sponsoreret af nogen. Det er mit eget produkt, jeg selv har købt, og derfor er meningerne mine egne. Her har vi kassen. Den starter selvfølgelig med at skære op. Kassen, bagside, hvad den indeholder. Vi åbner, pakker posen ud af plastikposen, åbner, tjekker hvad der er inde i. Posen indeholder de forskellige dele. Posen er tom. Vi åbner. Her har vi 4 vindhætter. Vi har kabel, 2 stykker kabel. Og her har vi selve mikrofonen og opbevaringskassen, som også fungerer som lader. Lille plastikdims lås piller vi af, og inde i kassen har vi 2 styks mikrofoner, som er vanvittigt små, 10 gram stykket. Vi har nummer 2, og her kan vi se, hvor lille den egentlig er. De connecter med det samme, når de har været i kassen, og de oplader i kassen. Her har vi receiveren, som enten kan med det tilhørende kabel puttes direkte i computer, og med den lille connector kan du putte receiveren direkte til din telefon. Og der er et lille kabel med, som kan tilføjes direkte til dit kamera.